Hej og velkommen til den her video. Og i dag skal vi lige snakke lidt om, hvad for noget vi har i vores inventar. Det er mit eneste røde våben pt. Den koster næsten intet. Lidt slidt. Så hvis der er nogen af jer, som der gerne vil have et rødt våben til næsten ingen penge overhovedet, så er det højst sandsynligt en AOG kameleon, I skal have fat i. Fordi at det er et lækkert skin, synes jeg selv. Og altså, det er rødt. Vi starter her. Det er bit items, som jeg har. Den bruger jeg faktisk. Så tilbud. Håndsmændkasse. Så flere bedvåben. Så har jeg min P90 modul, fordi jeg bruger rimelig tit P90, og det kommer jeg også til at se i vores videoer med competitive. Så har jeg to breakout cases, så har jeg den her Supernova, det var faktisk mit første skin, som jeg fik af en af mine venner. Og jeg har bare aldrig nogensinde kommet af med det, fordi det er mit første skin, og det bliver jeg ved med at beholde. Jeg tror også, det er lilla. Så har jeg min MP9 StatTrak Dead Poison. Jeg tror også, den er blå, men jeg bruger den stadig ikke. Jeg tror også, jeg har 3 drab på den, og den er stadig 31 cent værd, så den er fin nok. Videre. Sword of Serenity. Fabriksny. Og den bruger jeg også som... Nu ser så meget. Den bruger jeg også som våben. Og ja, det synes jeg er mega lækker. Og ja. Så har jeg min Scar 20 Cardiac, den har jeg selv åbnet, det har jeg også med den der. Og den der. Og ja, så har jeg også den her Quicksilver, som jeg ved ikke lige om jeg viste den, men den har jeg også åbnet. Men den har den også åbnet, og den er lidt slidt. Den er 2,58 euro værd, og jeg fandt den mega lækker. Så har jeg min Mac 10 Heat Factory New. Jeg synes, den er mega lækker, den her. Og jeg kan slet ikke... Jeg synes bare, den er virkelig lækker. Den har jeg bare selv åbnet på et eller andet tidspunkt, men jeg bruger den stadig ikke, fordi den er fabriksny. Så kommer vi til, hvad jeg for det meste bruger her. Deres Legal Conspiracy har jeg her, som jeg også selv har åbnet fabriksny. Den er 3,84 euro værd. Så har jeg min USP-S StatTrak fabriksny Guardian med 866 drab på. Og jeg ved godt, det ikke er meget, men altså det er meget for mig, fordi jeg har ikke spillet spillet i virkelig lang tid. Altså jeg har spillet spillet i 164 timer. Men ja. Så har vi min Dual Copper Quartz. Dem tror jeg nogensinde jeg var af med. Det ved jeg ikke. De er fabriksny, og dem fik jeg også en af mine venner. Så har jeg en Teknik Isaac. Lidt slidt. Og ja. Jeg elsker teknik, og især det skin her. Fordi det er altid det, man starter med på et T-site, hvis man ikke bruger Glock. Så har jeg min SG 553 Ultraviolet, som der er 84 cent værd, og den er lidt slidt. Jeg synes, jeg har lyst til at få den i fabriksny, fordi at i lidt slidt, så er der lidt ridser på den. Jeg kan lige hurtigt prøve, det kan jeg faktisk ikke, fordi at jeg har skærmudtager på. Men jeg har den i lidt slidt, og så er der sådan nogle ridser i det der lille noget, og det ser sådan lidt ulækkert ud. Ja, det var flot, så det starter spillet alligevel. Ja. Men så må vi bare lige vide, hvordan det er. Og så har jeg min Glock 18 Water Elemental, som jeg også er rigtig glad for. Den er vist lidt slidt. Prøv lige at gå ud af det her. Sådan der. Den er også lidt slidt. Yes. Den er 5 euro værd lige præcis, og den købte jeg for 3,84 euro. Nu skal jeg lige komme til at puste lidt i mikrofonen. Sådan der. Og jeg har min M4A1 Specialist, som jeg også har fået af en af mine venner. Og den er Factory New / fabriksny. Og den er 2,39 euro værd. Det er mit inventory. Der kommer en video lige efter den her ud med en af mine andre venners inventory, altså Johannes inventory, og en med Umbrians inventory.
Umbreon, ja, til jer, der er Pokémon-fans derude. Det er en Pokémon, men han er også en kæmpe Pokémon-fan, og han har altid gået lidt op i det. Hans navn det er Umbreon, og de er alle to, de er også med i TD. Men det her, det var mit inventar. Jeg får nok en kniv til min første dag. Eller jeg bruger i hvert fald mine penge på en kniv til min første dag. Så det får jeg også snart. Min første dag, det er den 11. maj, og som I kan se her, så er det den anden. Og det kan man faktisk ikke rigtig stole på, fordi mit ur det er fucked rundt. Jeg har en tablet lige foran mig her, hvis det nu. Det er den anden. Torsdag den 2. april. Så ja. See you right there.